Det er Alex. Velkommen tilbage til Beyond the Dwarven Dark. Lad os prøve at fortsætte her. I kan måske huske sidste gang, der var vi ude og hente nogle ting til vores far. Vi kom hjem med skoene og med alle de andre ting, og så var han kommet til at lave en eksplosion. Og så var vores hund, Bær, den er simpelthen løbet væk. Og vi fik at vide, at den løb hen imod byen. Dougal, har du set min hund? Dougal? Good morning, Jimmy. Working hard, I see. Okay. Vi skal ikke snakke med ham. Hvor er min hund? Hallo? Har du set min hund? Hå! Der er en knogle. En af Bear's treats. Hallo, guard, har du set min hund? Okay. Måske der er nogen herinde, der har set den. Hvad med jer? Har I set min hund? Nej. Oh. Oi, little mustard. I saw your dog licking it towards the mines. Tried to grab him, but he's really fast. Okay, så han så min hund løbe den her vej ned mod minerne dernede. Ja, ja, der er de propaganda. Okay, Jimmy, Bear sprinted past me. Did the fireworks startle him again? Okay, så han er spændet her forbi. Oh, der ligger en knogle mere. Hvad med dig? Så du ham også? Nej, okay. Hvad med dig, Hazel? I sure hope Hazel keeps people out of the mines. This place is a nasty these days. Er der en miner, der siger? Så siger Hazel. Your dog hid in the mines, kid. Normally I wouldn't let you in, but you have to go and do it myself. I can't be bothered. Okay, vi skal ind og hente vores hund, fordi hun gider ikke gøre det. Men normalt så må vi ikke gå herind. Måske er det farligt herinde. Jeg fandt nogle mad til hunden. Altså, pumpkin pies, det var til far. Dem skal vi nok gemme. Hallo? Bear? Where are you hiding, buddy? Er du herinde? Har du set min hund? Was that your dog I just saw a minute ago? He bolted right across the bridge. You better go get him before he runs to the lower mines. Der ligger en knogle derovre. Hvorfor stoppede... en kiste. Hvad er der i kisten? Fakler. Fedt. Og en night vision potion. Jeg går ud fra, at det bliver mørkt. Er der andet her? Der er lava der. Hvad er det heroppe? Hallo? Hov, der er en kiste. Hød. Hvad står der? Minor pants. Fire protection. Okay, eftersom vi så lava dernede, så må vi hellere tage dem på. Og så er jeg gerne nede. Det kan være, at vi skal tage et ekstra par med. Fordi hvis de nu går i stykker, det ved jeg ikke, om de gør. Okay, så nu har vi lidt fire protection i hvert fald. Høp. Og den havde vi tømt. Okay. Og de sagde, at hunden løb over broen her. Prøv lige at vente, vi har fakler nu. Kan vi sætte fakler nogen steder? Hallo? Hallo, Bear, er du herinde? Hallo? Der er lidt lys hernede, det er godt nok. Nej, hvad er det? En rotte? Hej, lille rotte. Hej. Au! Okay. En zombie. Og mange rotter. Panik og scrollhjul duer, ikke? Okay. Og er rotterne efter mig? Ja, de er så. Okay. Lad os se, spis noget mad. Okay, det kan være, at vi kan løbe fra dem. Hvis vi bare løber ned ad den her. Gå ud fra, at det er den vej, min hund er løbet. Jeg ved det godt nok ikke. Der er flere rotter. Er der noget her, jeg burde samle op? Det er så den her redstone mine, de har. Jeg har heller ikke så mange fakler, så... Der er et eller andet, der er dødt der. Okay. Der er noget her. Hvad er det her? Der er en creeper. Næh. Er der en creeper mere? Og en rotte! Okay, hvad kan vi gøre her? Kan vi komme? Vi kan ikke komme op. Nej. Hvad er der herovre? Maskiner. Creeperne efter os. Okay, Bear. Drat. Prøv lige at vente. Jeg skal lige så forstå. Jeg vil lige ikke dø imens. Nej. Hallo? Ikke dig. Au! Elendig skod rotte. Hvad stod der? Drat. He must have gone down the elevator shaft. Okay, han er gået ned i elevatorskakten, står der. Okay. Silly dog. The place is not entirely safe these days. I've heard it's infested with venom burners. Kan vide, hvad venom burners er? Venom. Det er gift. Okay, vi kan ikke stå her. Hvad gør vi? Go down? Okay, jeg tror, vi bliver nødt til at... Tryk, hvad sker der så? Boop. Bear? Boy? Where are you, silly dog?
This place is spooky. I sure hope Bear is alright. Okay, der er uhyggeligt hernede, siger han. Han håber, hunden har det okay. Hallo? Der er lava hernede. Jeg kan ikke lide lava. Okay, vi skal ikke bruge for mange fakler. Der er et eller andet deroppe. Hvad står der? Et eller andet med redstone. That's Bear's toy. Bone right there. Hvorhen? Right on those rocks. Hvad for nogle rocks? Derovre. How the heck did you manage to get that there? Hvordan er han kommet derover? Derovre på den anden side af lavaen. Han kan måske hoppe længere end vi kan. Men hvorfor vil han hoppe derover? Hvad står der mere? Bear, hope you're fine. Ja, det gør jeg også. Okay, så vi kunne ikke... Okay, hvad vi kan komme den vej? Vi skal ikke den her vej, okay. Og vi kan ikke hoppe over det her lava. Så hvis man vil blive nødt til at gå op her. I bet I could use this water. Der må være noget vand, siger han, til at slukke det her lava. Hvad er det for noget? Nå, der er vand lige her. Okay. Exposed block of redstone. Kan vi gøre noget med den? Lad mig lige være, så jeg kan jeg klikke på den. Nej. Hvad putter man på redstone? Og det kan være, vi kan hoppe ned her. Der er noget deroppe. Eller var det var der, jeg kom ind. Og vi skal den der vej, men det kan vi ikke komme. Så måske kan vi gå den her vej. Der er alt for mange monster hernede. Hop i lava. Dø en brand. Okay, også dig. Nej. Og nu kommer der også rotter. Okay, måske den... Nej. Okay, jeg vil dø her. Hvad? Okay, vi døde. Og vi spawner lige her. Okay, det er godt. Og nu har jeg en death counter ude i højre side. Nice. Og de er derovre nu. Jeg kunne godt bruge... Hvad? Jeg synes, lækker de ikke lidt? De gør i hvert fald meget skade. Au, se lige min... Au. Jeg har bukserne på, og jeg har fars sko på. Vi bliver nødt til at heal. Okay, heal. Spis. Vi skal have noget mere mad på hotbaren. Det her mad, det er elendigt. Den der. Den der. Okay. Spis den der også. Jeg tror, der må være spawner over det hele hernede. Så jeg tror, vi bliver nødt til at bare spæne. Måske... Der var en der i hvert fald. Okay, I så den måske blink. Hvad er der herovre? Jeg skal ikke bruge så mange faktorer. Normalt så vil jeg sætte mange flere, men... Jeg tror ikke, jeg har uendelige mængder. Det har jeg tydeligvis ikke. Jeg har 6 tilbage. Okay. Så skal vi... Skal vi herned? Der er flere zombie-unger. Jeg hader zombie-unger. De er så hurtige, og de er så... hvad er der hernede? Jeg skal spise en fisk. Nej, den er rå. Det er derfor, den ikke giver noget. Okay, spis den der. Nej, de er efter mig. Der er en kiste. Spring ham der i luften. Ikke mig. Ham der. Dø. Hvad er det nu? Der er rotter. Skod. Rotter fra helvede. Hvad er der i kisten? Åbn kisten. Skal jeg have en tom hånd? Det skulle jeg. Der er flere fakler, der er mad. Der var en hat, og der er mere mad, og granit og redstone, der er bare ting. Okay, vi tager... Jeg kigger lige ligesom mig på... Okay, vi skal væk herfra. Lad nu være. Spis en kogt fisk. Det er bedre end rå fisk. Okay. Der er lava. Hvad er der herovre? Nu fik vi lidt flere fakler, det er godt. Så kan vi lyse lidt op. Hvad er vi bare kan hoppe forbi ham der? Næ, der er flere af dem der. Nej. Der er noget dernede. Der er noget dernede. Hey. Nej. Au. Okay. Jeg vidste, det ville ske. Nis. Der er en kiste dernede. Hvad er det for noget? Er det en edderkop? Hvad vi gør for vores husdyr. Okay, vi skal have... det der rå mad, det gider vi ikke have. Havde vi ikke noget andet mad? De der pumpkin pies, så må vores far altså lige klare sig uden. Vi fandt en hjelm. Vi kan tage en hjelm på. Godt. Og så også trusty hoe her. Okay. Nej. Okay, ingen panik. Jeg panikker ikke. Jeg er kendt for ikke at panikke eller falde ned for ting. Der er en rotte. Den skal vi ikke snakke med. Hvor skal vi op herovre? Så jeg kan far vil i en telefonboks. Okay, vi var dernede. Der fandt vi en kiste. Vi var på vej hernede. Det er rigtigt. Og der var det der lava, vi var i hvert fald i. Og så var der... Au! Okay. Hvad er det? Hjælp! Nej! Og de sætter ild i mig!
Au! Der er for mange monster her. Der er simpelthen for mange monster. Vi skal lige se, hvad der er hernede. Hov, hvor? Jeg hørte noget hvor. Hørte I et hvor? Mining supplies, this should definitely help. Jamen altså, to slag! Okay, så vi skal derned igen. Der er mining supplies dernede. Hvad vi så skal bruge dem til. Jeg synes, jeg hørte et hvor, men det var måske... Altså, bær er gået den der vej. Så jeg tror ikke, det er ham. Hvorfor hørte jeg et hvor dernede? Det ved jeg ikke. Vi har ikke rigtig flere fakler, så vi kan ikke bare spamme og lyse det hele op. Og hvis jeg drikker min night vision potion, så kan jeg se noget, men det forhindrer ikke monsteren i at spawne. Men vi kom lidt tættere på, vi fik sat lidt flere fakler. Åh, der er den der igen. Der er to af dem. Åh, der kommer en mere. Åh, de falder ned fra. Ej, prøv lige at se, hvor hurtigt. Det er for vildt. Okay, jeg ved ikke, hvad der er. Vi tager det hele. Tager det hele. Okay. Og der var et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Nu, vi skal bare ud herfra igen. Vi skal væk herfra, fordi de falder... Ja, okay, de falder ned fra loftet, de der edderkopper. Åh, der er en mere. Au. Og der var guld på gulvet der. Fint. Hvilken vej skal jeg ved? Jeg tror, vi skal den her vej. Undskyld, jeg farer sådan rundt og er over det hele. Der er sådan det... Ja, lidt hektisk lige her, synes jeg. Og ånd og en og to og pust. Og pust. Det er som om jeg er gravid. Okay. Vi skal op til det der vand deroppe. Han sagde, at vi fandt mining supplies. Det kan være, at de kan hjælpe. Okay, lad os komme herop til det her vand. Og så prøve at kigge på, hvad vi fik. Kan jeg sætte blokke? Prøv lige at vente. Kan jeg sætte blokke? Det kan jeg ikke. Okay, hvad fik vi? Dem har vi stadigvæk. Vi har en ekstra hat. Det var godt. Vi har noget mere mad. Vi har fået en masse guld. Det er fedt. Hvad er det der? Dwarven mining explosive. It's used to blowing things up. My father made this. Så det er ligesom TNT, eller hvad? Hvad tænder man TNT med? Det kan være med en redstone block. Okay, okay. Vi spiser. Ja, det var han sagde, at vi kunne bruge vandet. Okay. Okay, våben frem. Og det her bærs mad. Okay, okay. Så bær går den her vej. Det her, det er jo Lower Mines. De sagde, der var de der Venom-gutter hernede. Det er de der æderkopper, der sætter ild i os. Skal vi herned? Er der noget hernede? Nej, der kommer... Ah, rotter. Okay, rotterne sætter ikke ild i os i det mindste. Der er ikke noget hernede. Vi skal ikke være hernede. Rotte. Dø. En sø. Det rimede. Okay. Væk. Hvad kan vi så gøre? Vi kan ikke... Ej, der er en kant herovre. Hvis jeg hopper op der, lad os prøve. Jeg hader parkour. Jeg hader ildsættende edderkopper endnu mere. Okay. Skal vi hoppe ud på den der? Det skal vi nok. Og så skal vi nok... Gud, der er ting, der sker dernede. Lad være med at falde derned. Okay. Kan vi komme op her? Bær, hvor er du henne? Der er en... der står bær. Der er han. Hello? Bear, there you are. You literally almost died in here worrying about you. You're fighting creepy orange spiders. You're so panicked, Bear. I better find you something to relax you. Hvordan får min hund til at slappe af? Knogler. Vil du have knogler? Det vil han gerne. Fedt. Følg med mig. Hvad er det heroppe? Flere knogler til Bear. Mere guld. Mere redstone, jeg ved ikke, vi skal bruge det til. Og et skelethoved. Er der mere herinde? Jeg kan ikke se noget. Måske herover. Okay. Nu har vi bær. Okay, bær, kom med mig. Er du med? Whoop. Ja, okay, godt. Du teleporter hund. Det er den bedste form for hund. Sådan. Jeg beklager, hvis I kan høre med keyboard og mus og sådan noget. Er du med? Bær, det er godt. Vi skal ud herfra, bær. Det er ikke et godt sted at være. Vi skal hjem til far. Med det her mad her, vi har købt til ham. Og hans støvler, som ikke har det så godt. Det skal de repareres igen. Okay, lad os komme væk herfra. Bær, er du med? Er du med? Ej, jeg må ikke spise dem der. Det er til min far. Hvad skal vi spise? En rå fisk? Okay. Og så lad os komme op herfra. Okay, det var spooky. Let's never do that again, Bær.
You are right. We should go back. Dad is probably worried half to death. Ja, vi skal tilbage til vores far. Vi skal have noget mad på vores hotbar. Gulerødder, det er også skraldmad, men det er bedre end ingenting. Rå, dem der skal man ikke spise rå, så får man mavepine. Vi kunne vel æde det der, der får man godt nok også mavepine. Og jeg ved ikke, kan man spise det? Det ved jeg ikke. Lad os komme ud herfra. Jeg har to fakler. Se om jeg kan finde vejen tilbage. Jeg går ud fra, hvis jeg bare følger den her, så kommer vi ud. Det håber jeg. Jeg ved ikke, om der er nogle kister hernede, jeg misser. Det kan godt være, jeg er ligeglad. Vi skal ud. Jeg har ikke lyst til at være hernede. Forfærdeligt sted. Jeg skal bare komme væk. Ud. Oh, der er vist noget lava heroppe. Er der ikke? Det skal jeg lige være forsigtig. Hop nu op. Sæt den der. Okay. Spis en gulerod. Bær, er du med? Bær? Okay, han er deroppe. Ud, ud, ud. Wait. Is this fire, I see? Hvad er det for noget ild? Han siger, han ser ild. Hvad er det for noget ild? Der er lavaen. Hvad? Der er ild herude. Hvad skete der? What happened? Everything is destroyed. What on earth happened here? Der er ild i hele byen. Vi kan ikke slukke det. Kan vi komme udenom? Vi skal ikke gå igennem ilden. Det er en dårlig strategi. Måske hen ad den her. Okay, bær du. Lad være med at gå igennem ilden, okay? Gå udenom den. Eller gå ind i den. Og hans hale går ikke ned ad. Okay, det kan være, at han er udødelig eller sådan noget. Okay. Vagterne er døde. Der er ild i alting. Hello? Anyone? Hvem er vores far? Hvem er vores hus? Vi skal hjem og tjekke vores hus. Au! Jeg gik ind i ild. Hvem er ham her, der står og prædikede? Nej, han er også død. Der er et stort hul i jorden. Okay. Hvad er der sket? Alle sammen er væk. Og noget af muren mangler her. Der er huller i jorden. Far! Der er ild i vores hus! Der er ild i vores hus! Kom. Okay. Far! Er han inde? Far, er du herinde? Dad! Kan du... Hvad er det derovre? Hvad er det? Nej! Far! Hvad er det, far, der ligger der? Han er død. Hvad skal vi gøre, Bær? Alting brænder. Hvad skal vi gøre? Der er hul i muren. Hov, Dougal. Dougal, han står og passede på muren. Kan vi... Dougal? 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 Hvor er Dougal? Hov. Oh, der er en gammel økse her. Måske jeg kan bruge den. Okay, okay. Højklik på den. Var det ikke den, der sagde? Jo. Okay. 3 attack speed og 2 armor. Og den her er 4 attack speed. Men den her, den giver mig mere armor, men jeg får en speed penalty. Det har jeg faktisk ikke lyst til. Okay, Dougal. Der er Dougal. Dougal. Jimmy. You lived. I thought they killed everyone. Dougal, what happened? The village is ruined. My dad's dead. What happened? Found us. The portal appeared in the sky. And as the sun set, they poured out monstrous things. Great spiders with glowing eyes. Creatures that groaned and poisoned you with their touch. Tiny horrors that cackled and laughed as they exploded. There were so many. It was over so quickly. You're hurt, Dougal. You're badly hurt. Hvad skal vi gøre? Han er ved at dø. Aye, lad. An explosion threw me clear up onto the mountain. I found my way back, but an archer spotted me as they were leaving. Oh. Knocked me off with his last shot. Nej. I'm not gonna make it, boy. Jo, du klarer det. Du klarer det, klarer det. Jeg hjælper dig. Get help. No, I must be able to help you somehow. No, lad. You need to help yourself. Go out through the gates and down the mountain to the windmill. There's a way through the caves to Fort Lyndhurst. You should be safe there. Okay. Hvad med dig? Jeg kan ikke bare efterlade dig her. Han siger, vi skal gå ud ned ad bjerget. Der er en vindmølle, og der er en by dernede. Jeg kan ikke efterlade dig her, Dougal. Kom nu, Dougal.
Jimmy. You need to let them know. They need to be warned that the monsters have made it this far. Okay. Så han siger, at vi skal løbe ned til byen og fortælle dem, at monsteren er kommet helt hertil. Jeg kan ikke lige efterlade Dougal. Bær, vi bliver nødt til at lade Dougal ligge. Vi kan ikke gøre, prøv at se, han har ingen ben. Det kan vi ikke fikse. Så han siger, at vi skal gå ned af bjerget. Og... han sagde, at vi skulle gå ned til Fort Lyndhurst. Der er ind i ilden med dig. Godt. Bær, kan du ikke angribe ham der fra mig? Godt, tak skal du have. I nu eneste har vi bær med. Er der noget her, vi skal have med? Det ser ikke sådan ud. Og der er vindmøllen dernede. Men vi skal hele vejen ned i bjerget. Der er garanteret et monster over det hele. Okay. Hvad er det her? What's that thing in the sky? Ja, det er den der portal, tror jeg. Var der ikke et safe point her et eller andet sted? Der var en inde i byen, men jeg ved ikke, om der er et safe point herude. Skal vi ikke falde ned? Okay, vi skal den vej. Okay. Jeg tror, vi skal derned til den vindmølle der. Og Dougal og far og alle sammen er døde. Det er forfærdeligt. Men vi bliver nødt til at kigge på det næste gang. Jeg vil stoppe for i dag. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kan lide serien. Vi ses. Pas på dig selv. Hej hej.